Mads Finger, det bliver en dukkert mod FC Midtjylland, men vi skal også huske på, at det er et rigtig godt hold, hvor man skal have en god dag for at få noget med fra sådan en kamp. Var vi på toppen i søndags? Nej, det var vi ikke. Jeg synes ikke, vi er særlig gode i søndags, og det skal vi være på hjemmebane. Selvom det er Midtjylland eller FCK, eller hvem det er, vi møder, så skal vi være stærkere end det, vi var i søndags. Hvad er der blevet snakket om i den her uge? Ja, vi har snakket om, at nu skal vi ikke lade os påvirke for meget af det. Vi skal stadig til en kamp gang, og så har vi så heldigvis AGF her på fredag til at revancere os. Det var godt, at vi ikke får spil på søndag, så vi havde lidt længere tid til at dvæle på det. Men man kan vel ikke lade være med at lade sig mærke lidt, når man kigger på stillingen, kan man? Jo, personligt kan jeg godt. Jeg kigger ikke så meget på det. Der er mange kampe endnu, og jeg er sikker på, at vi nok skal få hævet nok point hjem. AGF, hvad er det for et hold, Mads? Ja, men det så vi jo herude, da vi desværre tabte 3-1. Jeg synes, i den kamp har vi meget spil, men de slår os på vores fejl. Så vi skal bare lukke ned for dem, som vi vil gøre mod alle andre hold, og så skal vi være skarpe begge ender. I har vel også en revanche til gode. Altså det må jo også sådan, det er ikke svært at sætte sig op til den her kamp, vel? Nej, det vil jeg ikke sige. Det er både rivalopgør, og vi ligger tæt på hinanden, og altså der er mange faktorer, der spiller ind i den her kamp. Så nej, det er ikke svært at sætte sig op. Det er det. Vi har hele tiden prallet, at vi har en bred trup, så det skal heller ikke være nogen undskyldning. Men for pokker, hvorfor er I mange skader lige nu, Mads? Ja, jeg giver dig ret. Altså, nu er jeg selv ramt af noget, og der er nogle andre, der er ude med noget. Men det er jo en del af spillet, altså det må vi tage med. Så har vi heldigvis nogle andre, der kan træde til, når der er nogen, der bliver skadet, så det er jeg ikke så bange for. Fansene, hvad betyder de for jer, at de kommer og bakker jer op? Jamen det betyder rigtig meget. Det giver et ekstra boost lige at kan høre sine egne fans, når man spiller, når det ikke kører så godt for en. Så er det vigtigt, at man har dem til at hive en op. Og jeg håber selvfølgelig også, at vi får stor opbakning, når det nu er Aarhus, vi spiller på fredag. Held og lykke med det. Jo, tak.